Det er Alex. Velkommen tilbage til Mimers Clan-serveren. Jeg har streamet herindefra en lille smule. Der er en sky deroppe, den må vi op og kigge på senere. Men jeg vil lige vise jer, hvad jeg har lavet siden sidst, som jeg plejer. Jeg har sat nogle af de her Grand Traps ned, hvor du kan putte noget bait ind i, og så får vi nogle forskellige ting. Hvad har vi ellers fået her? Vi har fået noget mutton, noget chop og ja, nogle fugle ting. Okay, så ikke så meget. Hver bait, du putter i dem her, der får du et item, så du kan lave det med wheat, eller med en eller anden form for frugt, eller med en grøntsag, eller med noget kød. Og så alt efter, hvad du putter i, så får du nogle forskellige ting her. Men jeg tror nok, den sidste her, det er fish trap. Ja, så det er, hvis du skal lave de her traps her. Der er den her ground trap, som er nemt nok at lave. Det er bare en trapdoor og sådan nogle andre ting. Og en fish trap, det er så bare med en fiskesang i stedet for. Så dem vil jeg lige prøve at lave for at se, hvad der er sket med dem. Det er ikke det vilde, du får ud af det. Så har jeg lavet mig noget armor her. En god hjelm og en okay chestplate. Jeg kommer ikke til at bruge den her, faktisk. Så har vi mine leggings her. Jeg har combinet nogle items, så har jeg lavet nogle enchants med en enchanter, jeg lavede. Det skal jeg nok vise jer. Og et par gode støvler, så vi får Feather Falling og Death Strider. Det er rigtig vigtigt. Så har jeg fået Mending og Fortune på min hakke her. Og vi skal lige kigge på, hvordan vi får fat i Mending på en måde i hvert fald. Så har jeg Silk Touch på min skål og et godt svær med Looting 3 og Sharpness 5 og Mending på også. Det er også rigtig vigtigt. Og så bare en økse, jeg fandt i en roguelike dungeon, og så har jeg opgraderet min bue en lille smule. Så det er der, hvor vi er nu. Og så har jeg simpelthen lavet sådan en tier 2 jetpack her. Det lavede jeg i går for streamen. Så nu kan vi flyve, baby! Woop woop! De har jo fjernet det der pet, der gør, at man kan flyve. Det der cloud pet. Det er ikke længere med i modpacken. Det er deaktiveret. Så det vi gør... Se, jeg havde et svær herinde. Se, det her er et svær... Ah, flue i ansigtet. Så, gå væk! Lad den på min hånd. Jeg er ikke bange, det kilder bare. Så jeg har lavet den her nede. Enchantment Extractor. Hvis vi prøver at kigge på den, den er ikke dyr at lave. Extractor, den er lige her. Der skal vi bare bruge noget mere af det her plastik. Og så skulle jeg til Nether for at hente en Nether Brick, men det var heller ikke noget. Og ellers er det bare de almindelige ting, så den er ikke svær at lave. Men det du så gør, det er, at du putter nogle bøger ind i. Vi skal lige have en bog mere. Har jeg flere bøger? Jeg har nogle der. Så putter vi den der ind i. Da-da. Og så putter vi det der item ind i, som du gerne vil have, det skal disenchantes. Og så gør den det simpelthen heroppe. Og så tager den de her enchants af det her item, du havde. Og så får du bøgerne, og det er den måde, jeg har fået mending på nogle af mine items på. Det er simpelthen bare ved at disenchant gode ting, jeg finder. Så det er rigtig fedt. Den her, den står stadigvæk og laver de her tiny rubber. Der har vi deroppe, der har vi en tom fluid tank. Så har jeg sat nogle flere cold generators op. Og jeg har opgraderet min capacitor bank her til 5 millioner i stedet for 1 million. Så har vi vores sag melder, alloy smelter eller omvendt. Den her enchantment extractor, den her energetic infuser, den har lavet, fordi det er den, vi skal bruge til at lade vores jetpack op. Og jeg har opgraderet den to gange med de her kits, I kender. Så jeg har lavet det her kit, hardened upgrade og et reinforced. Og for hver kit, du putter på, jo mere du opgraderer den, jo flere slots får du heroppe i augmentation. Så jeg brugte den her, for at den holder mere strøm herinde, ellers har den kun 100.000. Men med den her, så har den 200.000. Og så den her, den er vigtig. Flux Linkage Concentrator. Og den gør, hvis jeg trykker Shift, så står det med grønt her. Allows for rechargeable items charged very rapidly. Altså, at genopladelige ting bliver genopladet rigtig hurtigt. Og det er vigtigt, når du har en stor jetpack. Det tog lang tid at lade den op. Herover har vi fået sat det her enchantment, hold også op. Anvil befandt sidste gang. Og så har jeg lavet den her enchanter her. Den er heller ikke nem eller svær at lave. Hallo? Hvorfor? Så... Jeg kan ikke stave. Sådan. Det er den her fra Ender.io. Det er noget dark steel og en bog og nogle diamanter. Og dark steel, det ved I godt, det er bare jern og pulveriseret kul og obsidian. Og så ind i den kan vi selv bestemme, hvilken enchant vi gerne vil lave. Det kan I nok huske med de her recipes her, hvor vi kan se fire protection, feather falling osv. osv. Og der har jeg lavet de enchants, jeg manglede, ind i den der. Så har jeg sat en tynde her op med XP i, som går ned i en tank. Hvis I kigger ned på mine levels nede i bunden, så kan I se, når jeg højreklikker, så får jeg en hel level. Og det tager den op for den tynde. Og den måde, vi får det der på, det er hernede i min kælder, har jeg også forbedret en lille smule. Hvor jeg har gjort sådan, at det essence, vi får, når vi slår monster ihjel med vores mob,
Crusher. Det laver jeg om til flydende XP i stedet for det Essence. Og det har der, der er der en maskine, der kan gøre. Den står herovre. Oop. Den står lige her. Herinde der har vi vores mob crusher, som I kan huske, vi lavede en range upgrade på, så de monster, der spawner herinde, I kan sikkert høre dem. Når de bliver slået ihjel, så det mob essence, det bliver enten puttet over den tynde her, og når den er fuld, så bliver det puttet over i den her, som konverterer det fra fluid essence til fluid liquid XP. Og det pumper jeg så over i de her tanke her, og her kan jeg så også tage fra, hvis jeg har lyst, og så kan I se, så bliver det fyldt op igen. Så har jeg lavet en drawer controller, så de items, der bliver droppet derinde, de bliver sorteret herude i. Jeg havde også en skeletspawner derinde, den har jeg fjernet, fordi jeg fik så meget armor, jeg ikke skulle bruge. Så jeg tror sådan set, det er det, jeg har gjort for nu. Lad os lige se, det er nat, så lad os sove. Er jeg alene på? Nej, det er ikke. Møjsen er på, og Psycho er på lige nu. Men jeg vil lige prøve at se. Sådan. Jeg kunne lige sove. Jeg skal sove. Lyt til min stemme og falde i søvn. Det er meget vigtigt. Fandt vi ikke en... så vi ikke en sky? Jeg synes, vi så en sky, da vi stod herude. Så, nej, lad være, Greg. Nej. Derovre. Okay, lad os se, om vi kan komme over til den der sky der. Så er vi der næsten. I kan huske sidst, vi prøvede det her. Der var vi ikke helt stærkt nok. Vi blev smadret af de der blazes og sådan noget. Jeg håber, det går bedre den her gang. Lad os lande og tage det her. Sådan. Ah, hold da op. Wow, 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 wow. De kan godt nok meget skade stadigvæk. Hvorfor gør de så meget skade? Nu har jeg selvfølgelig ikke min jetpack på med resistance, men stadigvæk. Okay, jeg tror, jeg fik ham. Okay, lad os tage det der og mine den her væk, så vi kan se, at vi har været her. Åh, oh, der var et eller andet, vi faldt ned der. Kan vi fange det? Hvad var det? Åh, oh, det var et blaze pet. Cool. Hvad fik vi? Magma cube. Fire resistance, walk on lava. Okay, det er måske meget cool. Og nogle andre små ting. Okay. Men det var så det, vi har lavet for nu. Jeg har også begyndt at spise lidt mere forskelligt. I starten der spiste vi kun kokte kartofler. Nu har jeg gået over til kød. Og så har jeg også spist noget frugt. Så skal vi i gang med noget mælk og noget grain og sådan noget. Men det må komme lidt af vejen. Det haster ikke så meget. Det vi skal nu, det er, at vi skal ud i verden og se, om vi kan finde en village. Fordi jeg skal fange en villager. Det skal vi bruge i dag. Så det vil jeg se, om jeg kan finde en village et eller andet sted. Jeg kan faktisk ikke huske, hvor jeg har en. Det kan være... Det kan være, at jeg kan kigge på mit kort her. Se, vi er lige her, og vores base, den er heroppe. Og vi stadigvæk bor i det der lille starterhul, og så flytter vi ind i selve bjerget her, når vi kommer lidt længere. Så jeg skal have gang i at lave nogle... Der er en village hernede. Vi skal have gang i at lave nogle emeralds og nogle diamonds og sådan noget. Ja, vi skal simpelthen fabrikere dem. Og det skal vi nok komme til i dag, men først skal vi lige have fat i en villager. XP til mig. Joink. Der er en mere af dem her på vej derned. Så lad os lige tømme den, hvis vi kan. Sådan. Og fjerne det her, og så hente den der. Whee! Så vi falder hurtigere end items gør. Sådan. Og hvad fik vi den her gang? Nøjagtigt det samme. Hacks! Oh, der er en mere. Det kan være, vi er mere heldige den her gang. Giv mig alle tingene. Fjern øen og smut væk. Ses der! Okay, nu er vi også ved den her village her. Lad os lige se... Hvad vi fik i den sidste her. Der fik vi... Cheetah Haste Super Speed Boost. Okay. Nu har jeg Haste 4. Og hvis jeg trykker på hvad, hvad siger den så? Right click. Og jeg tror, det er i forbindelse med at mine og sådan noget. Okay, det vi skal finde her... Vi skal ikke bruge ham her lige nu. Vi skal simpelthen finde en village, en farmer. Hvad er du? Du er en fisherman, der skal vi ikke bruge. Det kunne vi måske, men... En fletcher, der skal vi heller ikke bruge. Lad os se, om vi kan finde en farmer et eller andet sted. Oh! Er der flax? Jeg tror, det er flax. Nej, det er canola seeds. Det kan vi godt tage nu. Der var flax. Rice. Flax seeds. Se. Vi fik én flax seed. Det er nok. Hej. Er du en farmer? Det er du. Hvad meget giver du? 17. Det er godt. Joink. Du kommer med mig hjem. Nu bor han inde i den her. Jeg beklager, hvis hans familie og venner kommer til at savne ham. Men det er altså lige sådan, det kommer til at være lige nu. Har vi noget spændende herinde? Til jer også. Jeg har også lavet en af de her Atomic Reconstructors her, fordi dem skal man bruge nogle gange. Jeg tror ikke, der er nogen af de her ting, vi skal have. Der er en small storage crate her med de her items i. Jeg tror ikke, det er noget, vi mangler. Så lad os lige prøve at tage hjem igen.
Sådan. Det er så dejligt, at vi kan gøre det her. Og så lad os se. Jeg har mad. Coffee, det er vel en form for mad. Canola. Jeg ved det ikke. Nu putter vi det lige herinde i for nu. Og så skal vi lave om på det senere. Dem der, den havde jeg nogen af i forvejen. Der. Sådan. Og en masse andre ting her. Hvad er det? Det er også kaffe. Jeg tror lige, jeg rydder op i det her, fordi det er noget værre rod. Og så er vi tilbage om 2 sekunder. Okay, så det vi skal lave, det er den her Village Trade Exchanger. Den er ikke svær at lave, det er bare lidt plastik, guld, emeralds, tin og jern og glas og sådan noget. Jeg har forberedt en lille smule, så vi kan så bare gøre sådan her. Vi skal lige samle den der først, og så kan vi samle den her. Sådan. Og vi skal bruge den, vi skal prøve at se, den skal ikke stå her, men nu sætter den lige op, så I kan se, hvordan den fungerer. Vi skal have et sted, hvor der er strøm. Der er strøm herover. Vi kan sætte den der. Boop. Og så burde den få strøm. Ja, se, nu får den energy herover. Og så kan vi så hver 1000 ticks, I kan se nederst her, der vil den lave en, der vil den arbejde en gang. Men den har ikke rigtig noget at arbejde med lige nu, fordi du skal give den en villager, og det var derfor, vi er ude og fange ham her, villageren. Se her, vi putter ham herind i det her net her. Så hvis vi putter ham ind i, boop, så sidder han hernede nu og bor. Og hans trades her, kan I huske, vi kiggede på ham for at se, hvad han tradede med. Og der fandt vi ud af, at hvis vi giver ham 17 kartofler, så giver han også en emerald. Eller vi kan give ham 15 guldrødder, det er måske endnu bedre. Men nu har vi i hvert fald lige... vi kan også give ham 20 wheat, det er måske lidt dyrt. Men vi har nogle kartofler. Så hvis jeg putter 17 kartofler op her, og den der, den bliver klar lige om lidt, så får vi simpelthen en emerald af ham. Boom. Og så kan vi tage den ud, og så kan jeg bare smide kartofler derinde i. Og så står den og arbejder her. Så skal vi så lave nogle speed upgrade, og det vi skal lave nogle fra en mod, der hedder Tesla. Det er ikke fra dens egen mod, den her, det er fra Industrial Foregoing, kan I se, den her Village Trade Exchanger. Men de her upgrades, der er herinde, de her speed upgrades, de fungerer i de her maskiner. Så lad os se, vi skal bruge den her, dem skal vi bruge 2 af, og der skal vi have papir og redstone og... papir og redstone, og så skal vi have guld og redstone og diamanter, okay? Så vi skulle have papir, det har jeg godt nok ikke ret meget af. Det kan vi heldigvis lige lave. Sådan. Og så skal vi have det der, og så skulle vi have guld. Det har vi noget af, vi skal også have noget redstone og glas. Kan vi så lave dem nu? Så hvis vi laver den der, vi skal have 2 af dem her. 1, 2. Fordi vi skal lave 2 af dem her. Vi mangler guldgear. 1, 2, 3, 4. Sådan. Og så skal vi lave 2 af dem her. 1, 2. Sådan. Og så skal vi nemlig bruge den ene af de der speed 1 til at lave speed 2 upgraden. Og der skal vi lige have nogle diamanter. Dem har vi heldigvis nogle af. Sådan. Og så gør vi det her også. Speed 2 upgrades. Thank you. Godt. Inde i den her kan I se heroppe, når vi kigger nederst, der står hver 1000 ticks. Der vil den lave en ny emerald, hvis den har potatoes til det, ikke? Så når vi nu putter speed upgrade 1 i her, sådan, så skifter den til hver 833 ticks, det vil sige, at den gør det oftere. 20 ticks er 1 sekund, så kan I selv prøve at regne det ud. Og når vi putter speed 2 upgrade ind i, så skifter den til hver 533 ticks, vil den lave en ny emerald. Så nu skal vi bare lave en måde at producere en masse potatoes på, som vi kan putte ind i ham her, og så vil han stå og generere emeralds til os. Lad os prøve at se, om vi kan få fat i Phil igen. Se, vi har Phil herovre. Glowstone, diamond og redstone, det burde vi have. Der var diamond og redstone. Vi skulle have dem her, og så skal vi have noget glowstone. Det der skal vi ikke bruge. Hvor er det henne? Der. Vi skal lave en af dem der. Og så skal vi lave 4 af dem her. 1, 2, 3, 4. Whoop. Og så kan vi nemlig få fat i Phil her igen. Og Phil, kan I måske huske her, hvis jeg åbner ham, det var så ikke se. Kan jeg gøre det herinde i? Eller skal jeg gøre det inde i hans sten? Jeg tror, jeg kan gøre sådan her. Ja, så kan vi simpelthen crafte diamanter nu. Så hvis vi laver alle dem her om til diamanter, så kan vi lave alt det der om til guld. Og vi kan lave det om til jern. Meget jern faktisk, som I kan se her ude for guldet. Så fordi, hvor mange havde vi? 6 emeralds, det blev til 3 stakke jern. Ved hjælp af Philosopher's Stone. Vi kan så også gøre det den anden vej rundt. Så hvis vi havde vores guld tilbage, så var det sådan her. Eller jeg tror faktisk, det var hele vejen rundt, var det ikke? Er det ikke sådan? Hvordan er det noget, jeg laver det? Man kan lave det tilbage igen. Recipe.
Hvor har Philosopher Stone? Jeg er sikker på, at man kan lave det tilbage igen. 1, 2... Er det ikke 4? Er det 3? 2? 6? 7? 8? Jeg kan ikke huske, at man laver det tilbage, men det kan man altså. Jeg kan bare ikke huske det. Og så kan vi så gå ind og se, hvis jeg trykker på se nu, så kan vi få det der crafting grid frem, men den er sat til noget andet. Hvis I skal lede efter en knap herinde, så er det godt at bruge det her nede. Det er ikke i alle modpacks er her, men det er det i den her. Så vi skal bruge det der crafting grid C, men den er rød, det vil sige, der er en konflikt med en anden knap. Så hvis I nu skriver C i det her felt og siger, at jeg leder efter en knap, der hedder noget med C, så viser den, at magical blablabla, eller andet, den skal vi bruge. Væk med den. Og Save Toolbar Activator, den skal vi heller ikke bruge. Jeg bruger Subtract, det er minus på den numeriske tastatur. Den bruger jeg, når jeg ikke skal bruge en knap. Så C, den er stadigvæk optaget. Så der er stadigvæk et eller andet, der bruger C. Extra Function, det ved jeg heller ikke, hvad. Sådan. Og så bruger det vores chat, at eller andet, det skal vi heller ikke bruge. Sådan, så er vores Crafting Grid C. Done. Okay, C, så får vi det her frem. Hvordan er det nu? Options. Vi skal ned til Project E. Project E. Hvor er den henne? Vi kan se over i højre side, når jeg trækker op og ned her, så kan man se, hvor vi er henne. Okay. Fill. Category. Key. Jeg kan ikke huske det. Nå. Møjsen har skudt på et eller andet. Der er en måde, vi kan gøre sådan, så vi kan åbne det her crafting grid. Nu står der, at jeg skal trykke på Subtract. Ja, så kommer den her frem. Nå, byt med det. Det er en knap binding, jeg, I kan nok selv finde ud af at gøre det. Så, en poisonous potato også. Jo, ikke med den, den kan vi ikke bruge til noget. Sådan. Så ja, det var det. Nu skal vi bare finde en måde at lave en hel masse kartofler på. Så kan vi få en hel masse emeralds og diamonds og jern og guld og alt det der. Og det er rigtig fedt. Så det vil jeg lige gøre klar til. Er han, har han lavet? Han har lavet nogle flere, men nu har han ikke flere kartofler. Så... det skal vi have automatiseret. Jeg er tilbage om 2 sekunder. Okay, jeg vil lige vise jer, at jeg fandt ud af det her. Hvis vi går ind i Options, Controls og kører næsten helt ned i bunden, så ligger Project E hernede. Og det er den her, der hedder Extra Functions. Den har jeg sat på C nu. Så hvis vi har vores sten i hånden og trykker på C, så får vi det der crafting grid frem. Men man kan faktisk også gøre det herinde. Man skulle bare gøre det. Det er vigtigt, at stenen den er oppe i venstre hjørne. Så 8 jern, det giver 1 guld tilbage, og så på den måde kan vi lave vores jern tilbage til guld, hvis vi har brug for det på den der måde. Så jeg vil bare lige vise jer, at jeg fandt ud af, hvordan man gjorde det, så I ikke behøver at skrive det i kommentarerne, så jeg elsker at læse jeres kommentarer. Det vi skal bruge for at automatisere kartoflerne her, jeg vil bruge, det er noget, der hedder Garden Cloches her. Der skal vi bruge noget glas, Treated Wood Planks, hvilket vi ikke har. Så skal vi bruge sådan nogle components her med nogle jernplader og noget kover, det kan vi godt det her. Og så skal vi lave de her vacuum tubes, og dem kan du kun lave ind i det, der hedder Engineer's Workbench. Og for at lave den, så skal vi have Treated Wood og Treated Wood Fence her. Og det kan vi så ud i verden at finde, men jeg vil egentlig godt starte det selv. Så det vi skal bruge nu, det er en cook oven, som vi måske kan huske. Cook Brick skal vi bruge, tror jeg det hedder. Brick. Dem her. Cook Brick. Reinforced. Dem her. Der skal vi bruge brick, clay og sand, tror jeg. Eller sandstone. Har jeg noget? Jeg har lidt clay her. Og jeg mener, jeg havde noget brick et eller andet sted der. Og er det så sand, eller er det sandstone, vi skal bruge? Lad os prøve at se, hvad den siger. Har vi det nu? Nej, det er det ikke. Det er sandstone. Okay. Så må vi lave det om. Så må vi se, om vi kan komme ud og finde det, hvis vi ikke har nok af det. Vi skal bruge 27 af dem her. Sådan der. Okay. Sådan. Og så kan vi sætte den op herude. Jeg tænker bare, at vi stiller den herude for nu. Fordi vi kan flytte den senere. Og så skal vi have 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og så sammen her. Sådan. Så skal jeg have min engineers hammer. Den har jeg lavet her. Og højreklik på midten af den, og så laver vi den simpelthen fra de der bricks om til en multistructor, der hedder en cook oven. Og den smider vi bare almindelig kul ind i, så står den meget langsomt og laver det om til noget, der hedder coal coke. Og biproduktet, vi får herover, det hedder creosote. Creosote oil. Creosote oil, det her. Sådan. Og det skal man nemlig bruge til at lave
Det skal vi nemlig bruge til at lave treated wood, og det treated wood skal vi bruge til at lave den der engineer's workbench. Så den skal bare stå og passe sig selv, og det kan vi bare lade den gøre. Se, den herovre, den er også ved at være fyldt. Prøv lige at se, hvor mange æbler og pinde vi får. Det er helt vildt. Kan vi bruge pindene sådan noget? Kan vi lave dem om til et eller andet spændende? 160, dem gider jeg kigge igennem de der opskrifter. Så, okay. Her kan vi selvfølgelig bare gå. Jeg holder højre eller shift ned lige nu, så vi går og prutter. Og så får vi tingene til at vokse hurtigere. Så vi kunne selvfølgelig gøre det her. Er der egentlig er der noget, der hedder fertilized dirt? Det er der. Der skal vi bruge place it under farm. Hvorfor kan jeg ikke recipe? Jeg kan ikke lave det. Crop dusting. Det forstår jeg ikke, hvorfor jeg ikke kan lave. Hvad med en growth accelerator? Growth accelerator. Den growth crystal works in a 9x9. Okay, der skal vi bruge compressed bone block. Det kan vi godt. Iron ingot, det har vi også. Sea lantern. Kan vi, dem der kan jeg craft. Jeg ved ikke, om jeg kan craft dem her. Hvor er den henne? Pulverizer. Vi kan craft dem der til om til de her. Så vi burde egentlig kunne lave en growth crystal. Det kan være, vi skal prøve at se, om vi kan lave en af dem her. Det her, det er bare knogler. Dem skal vi bruge fire af. Fordi det, vi kan gøre nemlig, det er, at jeg har lavet en maskine, som jeg kan huske, den her over. Det hedder en Atomic Reconstructor. Den er meget nem at lave. Atomic Reconstructor. Der skal vi bruge jern redstone, noget mere jern, nogle pinde, og så en black quartz, som du kan finde ude i verden alle steder. Og så har jeg højklikket på den med en redstone torch, så den skifter til det, der står, I kan se mode her, der står med rødt, der står pulse. Og det vil sige, at den arbejder kun, når jeg beder den om det. Så smider man et eller andet foran den og giver den en puls, og så laver den det så om. Og den har ikke nok strøm, den har kun, I kan se nede i venstre hjørne, 300.000 RF. Og den bruger alt det strøm på at lave 9 af dem om, åbenbart. Så den er dyr i strøm at bruge, det vil sige, at vi kommer nok til at bruge noget af det her. Ja, vi skal lige... Vi bliver nødt til at fylde dem her op igen. Vi skal også have fundet på en bedre power supply. Hvis I har nogle idéer, så kom endelig med dem. Vi kan også lave en maskine, der kører på... vi kan faktisk lave en maskine, der kører på... på emeralds. Der skal vi bruge en redstone furnace, og så skal vi bruge en... et eller andet. Hvad er det nu? Emeralds... dem kan vi bruge i en... Hvor er den her? Der er en redstone furnace her et eller andet sted. Crusher, atomic... Blablabla. Jeg ved, man kan putte den i en redstone furnace med en, en af de her augments. Den der. Allows for various gemstones to be used as fuel. Greatly increases power generation and efficiency. Så det er en lapatity. Så vi skal lave en eller anden form for furnace. Et eller andet, der genererer strøm, og så putte den her ind i. Og det er fra thermal expansion, alle de her. Hvad har vi fra thermal? En generator. Er det den der? Nej, det er ikke den. Hvad tror jeg, det er for en? Fra thermal expansion, der kan generere strøm. En redstone furnace. Smelt items, den bruger strøm. Det er ikke den. Pulverizer, segment, induction, smelter. Induces sun. Nej, jeg ved ikke, hvad det er for en magma crucible. Hvad tror jeg, det er for en energetic infuser? Det er den, vi har lavet til at oplade vores jetpack. Centrifugal. Det må jeg se på senere. Okay? Vi skulle se, om vi kunne lave en af de der... Hvad var det, vi kom fra? Vi skulle bruge dem her. Fordi vi skulle lave den her. Fordi vi skulle lave den her. Det er rigtigt. Så vi skulle lave en sea lantern. Okay? Og der skal vi bruge... Hvor mange skal vi bruge til at lave en sea lantern? Så skal vi bruge 5 af dem her. Så 1, 2, 3, 4, 5. Sådan. Og så skyde dem. Og... Ja. Growth. Kunne vi ikke lave dem der om? Det synes jeg, da vi så. Crusher. Jeg kan pulverize dem. Okay, det kan vi da prøve at gøre i stedet for. Vi har en sack med 1, 2, 3, 4, sådan der. Derop. Okay, så får vi dem. Glimmerne.
Og så kan vi se, om vi kan prøve at lave den her growth accelerator. Så kan vi nemlig lave en farm og få det der til at speed up. Okay, så hvis vi laver den der. Så skal vi lige lave en af disse der. Og så den er der. Så skulle vi have mine knogler. Jeg synes, jeg har nogle knogler på et tidspunkt. Dem har jeg puttet herind i. Åh, det er ikke sikkert, at vi har nok faktisk. Fordi vi skulle bruge... Og det har vi. Compressed, okay. Og så skal vi bruge noget jern. 1, 2, 3, 4. Det er fedt, man kan scrolle på musehjulet. Det kan du godt tage og introducere i Vanilla Minecraft. Så har vi en Growth Accelerator. Checks 2 blocks up or down. Okay, så den kan jeg sætte herud. Og så var det, hvad stod der i 9x9? Så 4 blokke væk. Så vi kan prøve at sætte den der måske. Jeg er sikker på, at vi kan flytte den. Og så tror jeg, at alt det her det vil vokse hurtigere nu. Det er bare for at prøve at lave den, så vi kan prøve at se, hvad der skete. Okay. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde ud af, hvad det er for en maskine, der bruger den der, vi kan smelte diamanter med. Det finder jeg lige ud af. Okay, jeg er jo lidt en klump, fordi det er jo lavet sådan i JAI, at du kan slå tingene op. Hvis jeg højreklikker på den her, så kan jeg se, hvad den kan bruges til. Hvis jeg venstreklikker på den, så får jeg recipe. Du kan også trykke på R eller U, når du peger på den. Så hvis jeg højreklikker på den for at få usages, så står der lapidary calibration. Og hvis vi peger her, så aller nederst, der står Item Thermal Expansion Augment Dynamo Nesmatic Gem. Og det er den her Dynamo Nesmatic Gem, Nesmatic Dynamo, det er den, vi skal lave. Og der skal vi bruge noget, der hedder Constantan. Og for at lave Constantan, der kombinerer du nickel og kover, så får vi det her Constantan. Så lad os prøve at lave den, så vi skal lave en af de der. Sådan. Så skal vi lave højreklik, sådan. Og så skal vi lave en af dem der. Og så højreklik, venstreklik, kan jeg så lave den nu? Aha! Okay, så den burde sådan set generere strøm, den her. Lad os prøve at sætte den derpå. Det kan være, vi skal prøve at vende den, men jeg ved ikke, om det er vigtigt, hvilken vej den vender. Lad os prøve at se, om vi kan få den sådan. Nu peger den i hvert fald nedad der. Og den skal så have... Vi kan upgrade den med de her kits, men lad os prøve at se, hvis vi giver den en af dem her. Hvad laver den så? Genererer den noget? Den genererer 40 RF per tick. Okay, og så hvis vi laver de her kits. Kit hedder de bare. Hvis vi så laver sådan et her ud af indvar, og vi laver et ud af elektrum, så tror jeg, vi kan opgradere den. Så jeg laver lige de to kits, så prøver vi at smide den ned og se, om det bliver bedre. Så jeg lavede de her kits. Lad os se, hvad den er i gang med. Den er stadigvæk i gang måske, det ved jeg ikke helt. Har den her fået noget? Hvis vi nu shift højreklikker på den her. Og så vi... den får 280 ind nu. Så jeg så tager det første kit og højreklikker. Så har vi opgraderet den. Laver den så mere nu? Nu laver den 80 RF. Okay. Og så kan vi augment den endnu mere. Og så nu får vi 320 i stedet for at vi fik 240. Fordi de her det er 6, 12, 18, 24. De genererer 60 hver af dem her. Så den her, den genererer 80 nu. Og den kan vi fodre med emeralds for at få strøm, og vi kan få ham her til at stå og lave emeralds til os. Så når vi får de der garden clutches op at stå, så burde vi kunne automatisere alt det her strøm og det hele. Så hvis vi tager en spand nu, boop, og flyver herover og smider den her ind i, så får vi den fyldt med creosote oil, fordi den har stået og arbejdet et stykke tid nu, den der. Og herinde kan vi så tage noget wood. Sådan. Og så tager vi det rundt om. Med den her i midten. Sådan. Og så får vi treated wood. Og dem kan vi så lave om til pinde. Og så skal vi også lave almindelige pinde, fordi vi skal lave en fence. Så man kan huske, hvad man laver et fence. Er det sådan her? Eller er det en... Ja, det var sådan. Jeg tror nok, det er det, vi skal bruge. Vi skal nemlig bruge det der treated wood. Hvad er det, hedder det der? Det der table. Og hvad er det, den hedder den her? Immersive engineering. Immersive table. Hvad hedder det der bord? Hvorfor kan jeg ikke finde ud af noget som helst i dag? De her. Nej. Okay. Tryk på U på den der. Sådan. Vi skal bruge det til at lave det der bord nemlig. Og hvor var det henne?
Det kan jeg ikke huske. Det, nej, jeg tror, det er de der treated wood fence, vi skal bruge. Aha, her er det. Okay, så vi skal have treated wood fence. Sådan. Og så skal vi have det der bord. Så vi skal lave noget mere, fordi nu fik jeg brugt det for meget af det. Har vi nok? Vi har nok til at lave en spand mere. Sådan. Jeg beklager, jeg nogle gange kluder, men sådan er det. Det kan ikke altid være helt på toppen. Og her med den her. Ups. Sådan. Og så kan vi så lave de der, det der table der. Så mangler vi bare et kraftigt bord. Det kan vi godt. Sådan. Og det hedder et engineer's workbench. Okay. Ud med dig. I kan godt se, det er ved at være rimelig cramped herinde. Så stiller vi det her herover. Og her skal vi så have en, et blueprint. Og for at lave det, så skal vi bruge det der garden closet der. Og inde i det garden closet skal vi lave det her vacuum tube. Og for at lave det, skal vi lave noget, der hedder et engineer's blueprint. Og det skal vi have en steel plate. Vi har ikke stål endnu. Vi kan også bruge kover og lapis. Og det her, tror jeg. Så skal vi se, om vi kan... Havde vi mere papir? Vi har lidt papir tilbage. Og kan vi se, om vi kan lave det her... hvad var den hed? Hold nu op. Garden. Vi skal lave Engineer's Blueprints. Engineer's Blueprints. Har vi, hvad der skal bruges til nogle af dem? Vi mangler det der. Vi mangler det her. Aluminium kover. Og hvad er det her? Det er blue pigment. Floral. Der er lapis. Okay. Så vi skulle have kover. Jeg har næsten ikke mere kover. Jeg bliver nødt til at mine. Jeg miner kun nede ved bedrock level dernede jo. Og der får du ikke kover og tin, så det mangler jeg hele tiden. Så skal du mine højere op. Så skulle vi have en aluminium og en jern. Okay, så aluminium, det har vi herinde i et eller andet sted. Hvor er du henne, aluminium? Hallo? Der. Har vi så, hvad vi skal bruge nu? Eller manglede jeg noget? Mangler lupis. Okay, det har vi der. Boop. En af dem der, men skal vi ikke bruge. Den kan vi nemlig smide herind i nu. Sådan. Og så skulle vi så lave den der vacuum tube. Og for at lave den, skal vi bruge light blue, stained glass, copper wire og redstone. Men jeg tror, vi stopper her for nu. Og så må vi arbejde videre på det her, eller så skal der også være at lave noget af det off-cam. Men jeg er rigtig glad for, at vi fik lavet ham her. Så vi kan smide ting herind i. Så han har faktisk fået lavet den her helt op nu. Og så er han begyndt at lade sig selv op herinde. Han kan have 80.000 RF. Og så skal vi have nogle augments herinde i. Men det finder ud af off-cam. Og så må vi lige kigge på det næste gang. Så jeg vil stoppe for i dag. Dag. Tusind tak, fordi du kiggede med. Jeg håber, du kunne lide afsnittet. Det er rigtig fedt, at nu kan vi flyve, og vi kan snart begynde at flytte og sådan noget. Men vi skal også have lavet, et refined storage system snart. Fordi jeg er træt af at gå og have tingene i kisterne. Det er noget bøvl, også når vi crafter og sådan noget. Så. Men tak, fordi du så med. Pas på dig selv og din guldfisk, eller noget andet den her gang. Og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej.